Min måler i bilen, den siger, at du kører for hurtigt. 31 km/t faktisk. Plus, du ikke har hjelm på. Jamen, det er fordi, jeg hedder Brian. Goddag og velkommen til Kriminalkanal Sverige, men Danmark. I dag er vi så heldige at få fat i vores helt egen Brian. Tak. Jeg er meget glad for at være her i dag, men jeg er nødt til at sige, at tur på Anders på min Dagedak, den var lidt ubehagelig. Ja, der er en grund til, at du er her i dag. Kan du fortælle os lidt om det? Ja, jeg skal jo leve op til mit navn, så jeg har kørt for stærkt på min Dagedak, tak, og uden hjelm, så panserne de kom sgu efter mig. Men hvorfor er det egentlig, du gør det? Det er jo fordi, jeg hedder Brian, og jeg vil faktisk meget hellere sidde derhjemme med en kat, og Adventure Time og bacon. Adventure time, come on, grab your friends, we'll go to very distant lands. Can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I doing?